har været en del år efterhånden. Ikke helt 75 år. Det går afsted. Dejligt at se, så mange kunne komme. Det er så dejligt, at om lidt, så skal vi op, fordi Hans har været i køkkenet hele morgen. Godt så. Kan du tale højere? Ja, men jeg kan ikke høre. Der kommer et lille stykke papir rundt her lidt. Fra familien. Og I meget gerne må hjælpe med at bruge jeres stemmer. Vi kan jo 100% også komme med undskyldstekster. Og mens I bliver delt ud, så synes jeg lige, at vi skal sige tak for en god forret. Skål! Tak for en god forret. Det var på mejeri, og vælger os på syren, så fuld af energi. I morgen toget kørte, til Lundbæk vejen førte. Du vejede Porsche, Schenk og Falsk og Blanding, Vendt og Fim. Du vejede Porsche, Schenk og Falsk og Blanding, Vendt og Fim. Havde du godt i skyld i gang, havde vi ikke skål? Først jubilæumsfesten, så blev du pensionist. Har altid travlt for resten og spiller ring og twist. Til svømning, bowling, kors, det er tiden er for kort til. I fisketur med kutter, det er noget du kan lide. I fisketur med kutter, det er noget du kan lide. Lige ej, du gider, for tosomhed er godt. I gamle dating sider, du klarede det godt. I kirsten blev du kær, og måtte hende nær. Så selvom haven var din alting næsten så så god. Ja, selvom haven var din alting næsten så så god. Du nye ting skulle prøve en rejse ned. Du har jo nået den alder, hvor du skal hjælpe dig. Ja, tak. Det er du ham her, skal bruge. Ja, og jeg har jo set en gang imellem, du er lidt usikker på benene, så nu er det tid, du skal have den stok. Ja. Og jeg har sådan set lidt på dine former og din højde. Så hans baby. Og du må faktisk være stolt, for en faktisk med til den her hedder Simon Spies. Og I passer meget godt i højde. Det der med damer og sådan lidt forskelligt. Det kan vi da se. Så ja, men vi kommer lidt ind på det lidt senere med den der. Carsten, så må du godt komme herned, fordi det er jo en særlig dag i dag. Ja, det er rigtigt. Det er jo, hvor vores konge og dronning, de har guldbryllup. Og hej, til er så synes jeg, at vores værtspar, de skal krones i dag. Og det har Carsten lovet at gøre. Og det har en særlig grund. Vi var til fastelavnsfest i februar måned, hvor Kirsten blev kattedronning og fik sin krone. Og Hans han gjorde et herligt forsøg på, at han skulle gerne være konge. Hvis du kan tænke
Jeg fik et stort bevis på det, da jeg kørte dem hjem, fordi jeg har jo æren af at gerne køre dem hjem. Og da jeg kører ind i indkørselen og sætter dem af, så stiger de ud i bilen, og så begynder jeg at bakke tilbage. Og Kirsten, hun går fremad, og hvad ser jeg? Kirsten har stadigvæk sin krone på. Hans, han går de der 2-3 skridt bagefter. Og så tænker jeg, hov, der er noget, jeg kan bruge. Frem med kameraet, og de samme venner er jeg tom. Den er den største. Du bor ikke som prins Erik, du bor kong Hans. Ja. Ja, det er sådan, men det passer. Kong Hans. Tak for det. Så kan jeg ikke få luft. Nej. Og så bliver det til at gå. Hvad er det, folk kalder dig? Hængerøv. Skidsprællet. Ja, men nu er vi sgu færdige med torvet. Nå!
Nu skal du få indkøb. Nu er du på indkøb fra Kirsten. Så siger jeg, jeg skal ud og pisse. Og så siger hun, det skal du altid. For når du er i haven, så bliver du også træt, ikke? Jo. Ja. Så skal jeg ud. Så vender du sgu altid sjov. Ej. Du må ikke sætte på den. Hvad end den ligner den? Ikke om fugle. Åh ja, hvad skal vi så finde på? Skal lys op for ham. Hvad satte du, at den er god. Ja. Så en mangler jeg lige. Ja. Eller hvad det er? Så en har jeg slet ikke. Nej, men den skal du bruge, når det er mørkt, når du skal hjem. Fordi jeg ved jo, at der er nogle fester, hvor det går lidt vildt for sig. Ikke? Når du skal finde hjem i mørket. Så kan jeg sgu da finde vej ud til hotellet. Og jeg ved jo noget med, at din cykel er blevet opgraderet lidt. Ja. Åh, fanden, hun er en god du. Ja. Så nu er det blevet sådan en. Ja. Hvor er motoren henne? Den sidder her. Ja, det er rigtigt. Der er også batteri på, kan jeg se. Ja. Og hvad er der sker, når du er cyklende i byen, og I er festet sammen med alle de der? Når du skal hjem? Så har vi fået en lille tår for mig. Og hvad er der så sker? Så vælte jeg mig på cyklen. Så skal du vælte. Ja. Og så skal vi have en træske. Så skal vi have en træske. Ja, ja. Ej, det er jeg træske. Og de andre, de sørger for, at du kommer med den der taxa, og Kirsten, hun cykler hjem på sin elcykel for at tage imod dig, når taxaen kommer. Og hvornår fik jeg mig hjem, før taxaen nåede det? Nej. Hvad var det, der skete? Hvor var du henne, da Kirsten kom hjem? Hvad så vi ud der? Han havde ingen nøgne. Jeg var på hovedet, jeg havde ikke nogen nøgne, jeg kunne ikke komme. Det var et skomant. Men nu har jeg sørget for, at der er hjælp fremover til dig, når du kommer i den situation. Ja. For det, Kirsten, hun skal jo have en stor task med, fordi der er nogle ting, hun skal have med. Ja, hun har ikke plads. Så skal hun have din... Hun har ikke plads i task. Jamen, så må du give en, der er større. Du skal jo have den der pandeløb med, som hun skal udstyre dig med, når du kommer i taxaen. Ja. Stokken, den kan hun eventuelt sætte hjemme ved døren. Så er der jo det der hjælpemiddel, hvis du bliver tørstig. Ja. Og får du frækket ind den sag, fordi du er for fuld, så er der en proptræk. Du laver et hul, så kan du sgu altid drikke af den. Ja, og så kan vi sige. Nå, men... Taxachaufføren, han skal altså lige have den her. Ja. Er det noget at kigge i, hva'? Det har jeg ikke meget for at give ham. Ja, så kommer jeg hjem. Det er Kirsten. Men jeg har sørget for dig, fordi hvis nu der skulle ske et eller andet med, at Kirsten punkterer på vej hjem, det går lidt længere tid, så er du beskyttet på hænderne. Fordi du skal have den der
om hånden, og så skal han længe dig til det der håndtag her ved hoveddøren, så kan du ikke nogen lever nogen steder. Ja. Og der er to nøgler, den ene har Kirsten, og en af naboerne. Har du glemt nøglerne? Ja. Ja. De har fandme meget små alligevel. Jeg ved ikke, hvor lang tid at du kan holde ud at stå derude. Fordi det er jo ikke sikkert, at du skal sætte havestolen afsted ind i køre. Det har jeg også sørget for. Ja. Fordi du trækker bare den her, så kommer naboerne. Har du pudset brillerne? Hvorfor klapper du dig på maven? Fordi den har det så godt. Ja. Ikke til, at jeg bliver så populær, men... Nej. Hvad står der? Goddag, dit bedre svin! Så du går i byen med den næste gang, vi skal i byen. Jeg kan ikke købe store nok større. Har du taget nøglerne til håndhjernene? Jeg kan ikke huske, hvor det var, jeg brugte den sidste gang. Jeg glemmer lige Hawaii. Nå. Værsgo. I ser dejligt ud herfra! Kan I høre noget? Ja! Kan
Jonas. Du er jo sådan en fødselsdag. Det er jo ikke sådan, som sidst du spillede revy, og Hans havde oplevet det her for et par uger siden. Altså, der kunne du godt komme lidt voldsomt. Jeg tror, du skulle komme lidt mere sådan galant ind, måske lige. Lidt mere kultiveret, måske. Jeg tænkte det også. Jeg tænkte, det var måske sådan lige, det var ikke et Roskilde Festival. Lige et øjeblik, min damer. Lige et øjeblik. Undskyld, lige et øjeblik. God aften, Næstved. God aften, de hvide svaner. Og tak, fordi at vi måtte komme og spille for jer i aften. I ser dejlige ud heroppe fra. Kan I høre noget? Ja. Hans? Hans? Ja. Yeah. Er du der? Ja. Yeah. Kan du høre noget, Hans? Rytme, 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 Hans. Ja. Ja, det var måske sådan en lille smule bedre. Det ved jeg ikke rigtigt, eller kunne man gøre det? Ja, hvad er det på Sydsjælland? Nu er vi jo på Sydsjælland, selvfølgelig, ja. Og det er jo selvfølgelig, jeg ved ikke, hvor mange der kommer fra Sydsjælland. Der er måske nogen, der kommer andre steder fra. Og det skal være sådan, at alle kan forstå, hvad der bliver sagt, mine damer og herrer. Lige sidste gang, mine damer og herrer. God aften, Næstved! Tak, fordi at vi måtte komme og spille for jer i aften. I ser dejlige ud herfra. Kan I høre noget? Hans! Hans! Er du der? Kan du høre noget, Hans? Rytme, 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 Hans! Nej, undskyld, mine damer og herrer. Fordi jeg står her i dag, det er fordi, at mine medskuespillere, de simpelthen har nedlagt arbejde. De gider ikke komme alligevel. Og nu er det blevet min og Carstens opgave at prøve på at få det her til at fungere. Og det er en temmelig besværlig, hvad skal man sige, opgave. Det var sådan, at vi var blevet lovet 200.000 for at komme herop, så det er. Nej, det blev der ikke noget af. Nu bliver vi spidset af med fire flade håndbad og en fad. Det vil vi simpelthen ikke være med til, så derfor så overvejer folk at gå hjem. Jeg har faktisk været inde og spørge Carsten, om han kunne gå i kulturudvalget og spørge, om han ikke kunne spendere de her 200.000 til, så vi kunne få det her til bare at smide i aften. Nej, de høje herrer på kommunen, nej, det var der heller ikke nogen mulighed for. Så situationen er faktisk en lille smule fastlåst. Nu er det sådan, at jeg er en slags tillidsmand, kan man godt sige. Så jeg strækker ikke, og Carsten, han er medlem af kristelig, så han strækker heller ikke. Jeg skal snakke med den her gummibold. Og det kommer til at gå godt. Og det vil I ikke kunne se, fordi jeg vil gøre det her om bagved. Nu prøver vi at se, hvordan det kommer til at gå. Jan! Ja, lad være med at råbe så højt. Jeg står lige her ved siden af dig. Hvad er der med dig? Jan! Iber, du råber. Hvad er der? Hvad hedder den revy her? Ja, den her revy hedder den hed, vi lavede en for en uge siden. Den hedder En kvinde skudt i pinsen. Hvor sidder pinsen på en kvinde, Janne? Tid i deres arbejde. Problemerne med rockerne vokser så større og større. Så det skal blive spændende at se, hvilken indsats politiet sætter ind over for dette voksende problem. Og ja, vi venter. Der kommer så med. Ja, ja, det er betjenten. Ja, det er så politiet. Godt op! Det må da vist være en landbetjent. Hvilken indsats sætter politiet ind over for det her massive problem, vi har fået med rockerne? Med rockerne? Ja, men der er ikke anden foran at sætte hårdt ind og lave nogle indsatser og nogle strategier, og så sætte hårdt ind, og så arbejde videre, og derfra at blive ved med at arbejde videre, og sætte hårdt ind, og hårdt ind, og hårdt mod hårdt, det er det, det handler om. Kan du løfte sløret for, hvordan I sådan mere konkret går ind og løser de her problemer? Konkret? Ja.
Ratsja, og er der ratsja? Og så er det ellers bare at vente, til der kommer nogle værre vemmelige nogen. Og det gør der med snudtråden, så kommer der nogle værre vemmelige nogen. Ja, vi trækker os lidt tilbage, det ser meget alvorligt ud her. Vi står dem ned med køl og folk, vi gonger. Vi er i bandeserie nok, vi trives bedst i samme flok. Hvad siger du i bandes, det keder af? Hvor store er de lærer stemmen? Svælger alle cigaretter til, hvis hun vil have noget narko. Vi sørger for, at han bliver tavs, ham bliver de summer nabo. Vi giver sgu ikke på kredit. Vi duster penge til kælder af. Hvor store er de der snabelænd? Nu i vejen flytter så, når vi nu kommer gående. De skal have plads, hvor du forstår. Det er uklund at vi stående. Se kun en gang gå i vej, hvorefter vi så bygger dig. Ned som vi skiser til kælder af. Hvor store er de der snabelænd? Ja, Kombardo. Ja, det her, det ser ikke godt ud. Løse genstande på cyklen. Løse genstande, hvis du ikke passer på, så er dine tænder lige så løse som det der. Ja, det trækker alvorligt op til en bøde. Det gør det altså, løse genstande, de kan sætte sig fast i hjulet. 500 kroner i bøde. 500 kroner? Vi må kontanthjælp. Ja. Og så er der ingen lys herpå. Det bliver også 500 kroner i bøde. Og så er der ingen lys, så er det 500 kroner i bøde. Det er jo ikke mørkt endnu. Jamen, er I skinnerne sindssyg? Jeg bliver altså nødt til at lave et ordentligt tjek på den her cykel. Dækken er for brede. 1000 kroner, siger jeg bare. Ja, 1000 kroner, det siger lovgivningen. Og hjulet er for bredt, min... Julen er for bredt. 1000 kroner. Jamen, er I sindssyg? Dit snørbånd er jo gået op. Ej, det er det. Det kan gøjs med gangerne af julet. 2000 kroner i julet. Du har ramt den vanvittige mand. Bum. Ja, det bliver så lige 10.000 kroner i bøde. Ej, det giver ikke 10.000. Det giver ikke 10.000. Det er 7.000. 7.000. Okay. Ja, men okay, det siger vi så, det er 7.000. Så er der 1.000 kroner per mand for gadeorden. Så er der 10.000 kroner. Hey, 10.000 kroner. Ja, en ny mand, det er kun 500 kroner. Ej, undskyld politimand, undskyld. Hvis man nu tager en betjent og smider ud gennem en rude, får man så panserglas? Ja, afsted med 10.000 kroner lige ned i statskassens forhold. Nej, det er fandme. Og så smut med jer. Ja. Lille, har du stadigvæk din rockertand? Ja. Anholden. Er det ikke lige drastisk nok? Ah, de havde jo både våben og narkotika, altså det var da tydeligt, de var dybt kriminelle. Jo, men i denne uge, der koncentrerer politiet sig udelukkende om cykelsikkerhed. Der er mange cykeluheld, som gør, at statskassen skal på mod. Det er en voldsom stor udgift for sundhedsvæsenet. Okay, men hvornår er det så våben og narkotika og politiet får i? Våben og narkotika, ja, der må se. Ja, narkotika, det er faktisk i næste uge. Og våben, det er om 14 dage. Man kan godt sige, at de var heldige. Ja, hvad du? Skal du ikke lige med far ud og se ham svinge kniblen og have en lille en? Hvis du står sådan en lille en. Alkohol? Hvem snakker om alkohol? Og i øvrigt så er der først alkohols,
alkoholkarazia om 3 uger, og så igen efter jul. Ja, hvem snakker om alkohol? Det jeg snakker om er, at vi bare skal ud og have en lille en, hvis du forstår sådan en lille en. Kom, kom bare nu! Det bliver dag og sejens sag. Andre elsker søvn og skov. Når der er fugle sang fra år, eller gylde efter år, med de farver altid kår. Vi var held og fint og råd. Ja, det synger en sang for dem. Der er sne, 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 sne. Og man kigger hen hele verden. Så vi med dem og synger en snevals, der kalder humøret frem. Ja, det er ikke mange vers om et år på kryds og tværs. Lige på sommer, vår og høst er poetens sidste trøst. Den er skrevet lidt om jul, over mord og busk i skjul. Og så kulde, frost og vidt, men det hører man ikke så tit. Der er sne, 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 hvor man kigger hen. Hele verden er ren og fri. Det var snø, du sang om, Hans. Når de små nu danser, så danser vi med dem. Og synger en snevals, der kalder humøret frem. Og synger en snevals, der kalder humøret frem. Find mig! Find mig!
find mig dog. Jeg er jo lige her. Der er heller ikke nogen at finde mig. Så find mig dog. Det er typisk. Her er en menneske, der har været med i en bog. Hvor alle landets unger skulle finde mig. Dengang der var man da noget. Nu går der ungerne rundt med deres mobiltelefoner for at finde interaktive Pokémons. Tittebø! Halløj! For tak, mand, eller er det trønden? Halløj, det der! Kom med. Vi fanger Pokémoner. Det er så livsbekræftende. Efter at ungerne holdt med at finde mig, Holger, har jeg fået posttraumatisk stress, og jeg er under observering for radikalisering. Vi synger, yeah, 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 yeah. Everybody loves Saturday night. Yeah.